Hej en velkommen til dis radio. Ja, hej og velkommen til den her video. Det her er episode 2. Happy Wheels. Så ja. What the fuck? Jeg trykkede sgu da ikke på noget. Nå. Okay. What the fuck? Oh fuck, det larmer. Oh, det larmer. Wow. Fuck. Ja. Okay, den her, den tror jeg ikke, jeg kan. 90. Og den der person har skrevet det forkert. Ja. Hvordan fanden gør man det her? Oh fuck. What the fuck? Oh shit. Ah. Nej, nej, ja, ja, nej, ja. Nej. Jeg landede ikke. Fuck, man, det er svært det her. Der var jeg selv på at blive ramt. Oh, shit. Ej. Fuck. Okay, det her kan jeg ikke. Bike crash. Go ahead. What the fuck? Play me Tabasco's fame. No. My first level. Ball throw. Det plejer at være ret god til. Iron ball. What? Ah. Okay, hvad gør det? Nå, det giver lidt ekstra for det. Kom her. Nej. Okay, så ved jeg, hvad den gør. Den gør, at man ikke kan få den. Den gør, at man ikke kan kaste den. Eller, man kan ikke kaste den der jernbold, så derfor den er rød, tror jeg. Fordi den gør dårlige ting. What? Yes, jeg vandt. And then I broke my legs. No. What? What? Eller what the fuck? Mit hjul sad bare på kanten af den.
What the? Ja, det her er godt nok svært. What the f... Oh, fuck. Jeg er glad for, at det ikke lækker. Sjovt nok, så lækker det ikke. Wow. Almost noob. Nej. Ah. What the? Okay. Der mister jeg i hvert fald. What? Jeg synes, at det så ud, som om jeg mistede hovedet. Nå. Nå. Raging. What the? Hvad sker der? Ja. Der skete lige noget der. Ja. Computeren gik simpelthen ned, fordi der ikke var mere strøm på, og da jeg kiggede lige før, så var der fuld strøm på. Så batteriet er ødelagt, åbenbart. Uniklimper. Lol. Hvordan fuck skal jeg gøre det her? Sådan der. Lol. Oh, ja. Wow. Lol. Dumme fod, gå væk med dig! Din dumme fod, fuck af! Sådan der. What the fuck? Yay! The Uniclimber. Kill all. Fuck, nu begynder det at lag. Okay, det her er ikke sjovt. PewDiePie and Toby. Og Toby. Det der er bare, hvor man skal vildt garanteret. Jeg er bedst lige. Jeg kan ikke lide Toby. Eller Toby Games, eller Toboskis. The Lost Diamond. Nå. Wow, fuck. Du er tæt på. Lol. Jeg tror ikke, I kunne høre det, men der var en stemme, der sagde, save me.
Altså sådan rigtig gysligt. Og hvor de sagde det to gange. Jeg er ikke så god til at forklare. What the fuck? Jeg forstår ikke, hvordan man kan hvordan man kan miste sin arm ved at bare kunne cykle helt normalt. What? Nå, jeg skal herned. Åh. Dawson! Tror jeg heller ikke, han kan klare det. Nå. First SM football. What? Domino effect. Epic. What the? No. Nu starter det. Sådan der. Det larmer helt vildt meget lige nu. Og grund til, at jeg gerne vil se det her, det er, at jeg gerne vil se, hvordan hans hoved rører af af det der svær. Lol. Domino effect. Så vi tager en. Wow, what the fuck? Hvorfor skal det load? South Park quiz. Crowbar throw. Pogo jump. I need toilet paper. What? Okay, nu er det der ikke mere. Nå, mærkeligt. Gearing swing. Jeg kan godt lide sådan noget rope swing. Hvilket det ikke er. Ja, det er baseret på rope swing. Hvis I ved det, hvad det er. What the? Hvorfor fuck greb han ikke fat der? Woo! Det var helt vildt svært. Do like me. Okay. Nej, kom. Nej, den er forkert vej. Nå, ja, det var sjovt også. Au! En røv er for fed til at komme igennem. Ah! Ja. Så ved vi, hvor svage arme han har. Eller havde. Nå men, ja. Det var alt for denne gang. Så jeg håber, I kunne lide episoden. Og ja, jeg siger bare mange tak, fordi I var så med. Og hej hej.